Velkommen endnu en gang til Pop Champagne med din smukkeste podcast værter. Faktisk Danmarks bedste podcast. Bedst klædte podcast. Ja? Ja. Selvom du sidder uden bukser. Nej. Jeg sidder faktisk lige pænt i en penthouse. Fordi så mange penge er der i det her. Nå. Hvor meget så penge. Ja. Hvad er der sket siden sidst? Der er sket mange gode ting. Ej, der er faktisk ikke sket... Der er ikke lige nogen nyheder, vi har sagt, vi vil følge op på. Der er faktisk... Altså, jeg kan huske på et tidspunkt, jeg havde en nyhed omkring noget... noget det her sex for subs. Og der har simpelthen ikke lige researchet mere. Men jeg tror, den er dødt lidt ud. Jeg har i hvert fald ikke set mere til den. Så jeg tror, den er ligesom... Den fik aldrig rigtig fat i Danmark, lad os bare sige sådan. Jeg havde ellers glædet mig til, at... jeg ved faktisk ikke nogen danske YouTuber. Ja, det er selvfølgelig lidt akavt. MB Movies. Jeg havde glædet mig til Martin Schwarz Production TV. Martin Schwarz. Er der en, der hedder det? Tror jeg ikke. Åh, hvad var det? Hvad var din kanal hed? Den hedder MB Insight. Nej. Og min egen, den hedder... Ja. Og jeg tror bare, den hedder... Tobias Halk. Tobias Halk. Yes, og det var med K. Så det vil jeg gerne lige sende et det her sådan shout-out. Vil du starte i dag? Nej. Jeg har ikke rigtig andet end Trump i den her. Okay, heldigt. Jeg har sgu ikke noget af... Normalt så synes jeg altid, at jeg falder over et eller andet i ugens løb. Der har ikke været et eller andet tech-messe et eller andet sted, eller... Lige været noget i den her, synes jeg. Det er også fordi, på det her tidspunkt af året, det er der, hvor man kan... Sådan, alle de der tech-giganter, de arbejder på deres ting, som de lancerer senere på året. Ja, altså, der er snak om... Der er selvfølgelig altid rygter om... om... Der var vist et Samsung-billede, der var blevet lækket, men ikke så spændende. Den lignede de to sidste versioner, altså... Der er ikke så meget der. Men jeg ved bare, at der var en eller anden, der pis på dem. Og så altså, bare ikke et eller andet lort. Af hvad jeg kan se, så er det... I hvert fald bare uden de har fjernet knapperne, og så gjort skærmen større på... Men ikke selve telefonen større, hvis det giver mening. Altså den måde, man kan se, om det er en sådan rigtig... Altså et rigtigt skud på, hvordan det kommer til at se ud, eller om det er fake. Det er jo... Er der et eller andet på den, der virker fuldstændig urealistisk? Ja. Eksempelvis... du kan se igennem den. Det her det var et billede, altså hvor der var en, der havde taget et rigtigt billede af en eller anden del. Ja. Jeg tror, det var skærmen der til, eller sådan noget, fronten af telefonen i hvert fald der til. Så det er okay rigtigt. Ja. Må man næsten gætte på, fordi der går heller ikke så lang tid før. Det går faktisk heller ikke så lang tid før, Apple de kommer med noget... de har sgu da egentlig snart den der messe der. Hvad fanden er den? Nå ja, Apple et eller andet, jeg ved ikke, er det ikke bare Apple Keystone, eller fuck de kalder det? Altså de kalder det jo, jeg tror de kalder det ikke en Keynote, eller sådan noget. Jo, Keynote, det tror jeg nok, det er det. Og der plejer der jo her om foråret, i hvert fald hvis man sådan nogenlunde har idé om, hvad der foregår, sådan, altså, eller hvad man kigger på, hvad der har været de seneste par år, så har det været software i foråret for det meste. Og så har det været de der store, helt store ting i efteråret. Ja. Jeg kan ikke huske, om der er nogen store ting, der blev lanceret i foråret. Om det har været noget... Blev Mac'en måned lanceret i foråret? Det kan jeg sgu ikke huske. Men jeg synes bare, jeg kan mindes, det har været altså, mest software. Altså normalt så synes jeg, at først så kommer... Er det ikke til den her keynote gerne, Apples der? En eller anden opdatering, de snakker om, enten til Macs ja. Eller til iPhone har det vist været. Og så plejer de altid at have, at den kommer ud. Altså efter de taler under selve aftalen, ja. Der lancerer de den, sådan at man kan... Opdateret den plejer det at være, synes jeg i hvert fald. Ja, ja, og så passer og det så, også. Og så er der sådan deres nye iPad, deres nye... telefonen snakker de overhovedet om den. Det mener jeg ikke. Er det ikke for senere på året til september, de lancerer jo. Deres? Jo, det men det er sådan en iPad, som Mac sagde, hvad jeg husker. Dem snakker de jo normalt om. Der kommer vel en ny telefon hver år, gør det ikke det? Jeg kan snakke huske det mere. Jo, iPhone der kommer en ny. Der indtil videre, så er det jo et tal, og så ja. Det tal plus S. Ja, ja.
så kommer, hvor det, hvor det samme look af telefonen. Det er, sgu, selv... det er sgu lidt for meget, vil jeg sige. Altså på det tidspunkt nu, hvor det, der ikke rigtig sker sådan nogle store ting. Men, ja. Nej, jeg synes heller ikke. Jeg synes også, det er godt, at Apple lige holder fast i deres, de har sådan mindre skærme, de der under 5 tommer, fordi 5,5 er også bare lidt for stort, synes jeg. Nå, altså, jeg har jeg lige en, jeg har en på. Yes. At hvis, det er så ikke så relevant for Danmark måske, for vi har det ikke, men noget der hedder Google Assistant. Altså sådan en assistent. Åh, det er den der kan, man kan snakke til. Sådan noget. Ja, man kan, den blev en rimelig godt sådan bedømt, fordi den kan huske ting du har snakket om og sådan, at hvis du spørger hvor gammel er Obama, så svarer den hvor gammel han er, og så kan du også sige hvor høj er han så. Og så det er det, den ved godt, at du så spørger om Obama. Det er det, den er blevet sådan bedømt på. Og den husker lidt, hvad du har snakket om. Den godt kan kontekst også. Og så har de lavet sådan en home-ting, du kan til at stå hjemme i hjemme, sådan en højtaler. Du bare kan snakke til hele tiden også. Og nå, der er kommet noget frem med, at der er en annonce eller et eller andet. De begyndte at sætte nogle annoncer ind, hvor den snakker til dig. Der var med den nye film, Disney-film, den der Beauty and the Beast, Udyret og Skønheden, ikke? Er der kommet den i live action? Jo, der kom live action. Ja, altså hvor det er optaget med rigtige mennesker. Åh, det ved jeg sgu med ikke. Med mennesker, men jeg har hørt noget om, den gamle animerede i hvert fald. Altså ja. Den gamle, den var jo kun animeret, og så ja. Ny. Og der var der en på Reddit, der optog, at han spurgte, hvordan hans stat den så ud, og så sagde den noget med, hvordan vejret det blev, og hvor langt der var til hans arbejde, eller hvis der var kø, eller sådan noget. Og så sagde den, at i dag også dagen, hvor at den der film, den kom ud, så den kunne han måske tage ind og se. Og så spilte den lidt musik derfra, eller sådan noget. Så de begyndte at proppe reklamer ind i det. Åh nej. Og det blev sådan rimelig kritiseret. Selvom det er jo det, Google tjener penge på, det er reklamer, men... Ja, reklamer også. Men man gider bare ikke at have sådan at... viden til virksomheder, ikke? Ja, men man gider bare ikke rigtig at have den... Fucking fortæller dig en reklame, der er dobbelt så lang som resten af det, du... Nej. Også når du har betalt for enheden. Ja, præcis. Så det blev lidt kritiseret. Jamen altså, det er faktisk, vil jeg sige, det er faktisk en ret vild nyhed. Altså i forhold til, at det er sådan nogle, men det havde man ikke lige forestillet sig, at de ville prøve reklamer ind på sådan noget. Nej. Trods alt. Selv i den dybeste, inderste del af ens hjem, hvor man har den lille lortemaskine til at stå, der skal man stadig høre på reklamer for Pepsi Max, og jeg ved ikke hvad. Ja, altså vi ved ikke helt om... Det er bare, om de stopper med det, eller hvad fuck det er sådan. Jeg vil sige, jeg har ikke hørt noget om det. Og det er jo allerede en god ting, fordi så betyder det højst sandsynligt ikke at komme altså så langt ud alligevel. Men må ikke, at hvis det, kritikken er hård nok, og de kan se på salgstallene, folk de køber ikke det her pis. Altså det i hvert fald lidt irriterende at have, når du spørger dem om ting, så du lige skal høre en reklame også. Altså, og det var sådan rimelig langt forklaret, og så spillet noget musik og... Og det var sådan dobbelt så lang, på grund af, at man skulle høre den reklame. Det var virkelig mærkeligt. Det er sgu også fucking underligt. Det man prøver at lave en maskine, hvor man kan lave, hvor man kan have en samtale som et rigtigt menneske. Og så ender det med, at lige midt i samtalen, så kommer der en reklame. Altså det er sgu da fucking det. Mærkeligt. Så ja. Det var egentlig den nyhed, jeg lige havde. Ja. Kan ikke rigtig koble det på noget af mit. Jo, vi kan selvfølgelig godt, vi kan godt blive det på lidt. Fordi vi befinder os jo på en platform, som er kæmpe stor, og som er ejet af Google. Det ved de fleste nok. YouTube. Det er jo øretævernes holdeplads. Det må vi jo ærligt erkende. Jamen altså, nævn noget, som YouTube har gjort, som ikke har fået kritik.
Ikke? Hele tiden deres nye... når de ændrer udseende, kan jeg huske, ja. Det var meget kristisk. Oh my god, man. Ja. Fuck. Men deres nye, det ser faktisk godt ud. Og det passer med resten af Google sådan design interface, altså designkatalog, design manual. Altså, men så alligevel, altså det vil sikkert på nogle punkter få lidt... Jeg ved ikke rigtig, højst det er jo ikke sådan nogle store ændringer, så det er sådan lidt... Folk altså, lægger måske ikke så meget det nye, ja, det er nemlig sådan lidt spredt om, om der har fået det nye op. Så tænk, det er nemlig næsten lige kommet. Ja. Vi har det på vores sådan YouTube-kanal, men ikke på vores personlige private, nej. YouTube. Jeg har heller ikke fået den nu. Nej. Og det er nok noget at gøre med, hvor gamle de er. Sådan. Ja. Men YouTube, de kom de problemer igen på Twitter. Det skulle tale sådan. Der er der et slemt hashtag, der raser lige disse øjeblikke, når vi taler. Jeg skal lige være helt sikker på, hvad det er. Der står hashtag YouTube is over party. Og hvad betyder det så, tænker man? Ja, det er umiddelbart ikke et godt signal. Fordi at der er simpelthen den her organisation. Kommer til at fornærme mange, den her organisation. Der er jo nogen, der kæmper for ligestilling mellem kønnene. Og så er der nogen, der kæmper for de her feminister og transsexual og hvad fanden de ellers hedder. Det her LGBT community. Jeg ved ikke helt, om du kan give en bedre forklaring på, hvad det er. Fordi jeg har sgu ikke rigtig sat mig så meget ind i selve communityet. Jeg ved det sgu heller ikke. LGBT, er det ikke sådan noget homoseksuelle? Homoseksuelle, jo, det er også det, jeg tænker. Men det er sådan nogle ekstremister, altså. Det er ikke bare... Nej. Ekstremister, det må du aldrig sige om sådan nogle sager der, du. Det må man simpelthen ikke. Ekstremisme, det er kun, når det handler om islam. Nå, nej, men det, altså, det er jo... Folk, der mener det alvorligt. Ikke? Altså, det er folk, der tager det... Seriøst. Fuldstændig seriøst, ja. Og altså virkelig går til den ekstrem af, af hvad tingene betyder også. Og det har de så også gjort den her gang, skal jeg lige sige. Fordi det viser sig simpelthen, at de her medlemmer af det her LGBT community er simpelthen nogle lidt uvidende mennesker, når det kommer til YouTube, i sådan en grad, at de har kommet til at give deres videoer lidt forskellige hashtags, eller det hedder så, hvad hedder det på, det hedder, tags. Det er ikke bare tags, på YouTube, som simpelthen er endt med, at de er blevet flagged, de her videoer. Og så kommer det helt store, ja, men normale mennesker vil måske, okay, det var forkert sagt. Hvordan skal jeg redde den? Normale mennesker. Altså, almindeligt set, kan vi bare sige, måske største del af befolkningen vil måske bare tænke, okay, fint nok, min video, den blev flagged, fordi jeg har, det ved jeg ikke, har tagget sex, eller måske fordi rape, jeg var en fuck, eller sådan noget. Måske fordi jeg var en spas. Måske fordi jeg har tagget et eller andet, eller jeg snakker om et eller andet inappropriate, eller sådan noget. Men, de mener simpelthen, hold nu fast, at YouTube har konspireret imod det her sølle foretagende. Ja, det er måske ikke sølle. Men det er i hvert fald konspireret imod det her meget vigtige og meget samfundsvigtige foretagende, som skal debatteres. Altså inden efter folk, der tror vi basher for meget på homoseksuelle og kalder dem. Det er ikke det, det er mest. Det er dem, der tager den selvfølgelig til den ekstreme. Og tolker ting i ting, der ikke burde tolkes. Ja. Eller, hvor højst sandsynligt dem, der skabte dem, mente ikke noget med det. Eller. Nej. Men men de mener jo simpelthen, det er på grund af YouTube, de prøver simpelthen at stoppe dem for at komme ud med deres budskab. Og der er flere af dem, der siger, at YouTube, de prøver bare de prøver ligesom at henlede opmærksomheden på, at men de her videoer, de er blevet flagget i det her system, de har derinde, hvor videoer, der er blevet tagget med sex og alt det her, sådan nogle videoer, der, altså, med sådan nogle ord, hvor man tænker sådan lidt, okay, vi er ude der, hvor almindelige, eller... Ja, vi er ude i sådan... Folk gider ikke reklamere på det. Altså. Ja, vi er ude i sådan nogle videoer, hvor virksomheder ikke gider reklamere, fordi det sådan lidt kan det skade vores brand, og så videre, ja. Og så videre. Og derfor bliver de ligesom gemt lidt for folk. Altså, de bliver ikke vist lige så meget som måske altså, almindelige videoer. Ja. Og de mener, at
det ikke er tilfældet, at det er YouTube, der konspirerer imod præcis dem her. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige andet end at der er selvfølgelig også folk på den anden side. Ikke kun YouTube, men bare sådan almindelige folks, som os to, som sidder og siger, okay, slap af. Der skal de nok overveje andre deres tags eller... Måske, eller ja. Ja, jamen, altså, ja, prøv at, YouTube har jo selvfølgelig prøvet at sige, jamen det her, det er jo... Det, hvad de, det, som de siger og sådan noget i deres videoer, er jo lige præcis det, som YouTube er skabt til. Altså, man skal kunne ytre sig, og der skal ikke være noget filter osv. osv., osv. Ja. Men alligevel, så er der også en business-del af det, at hvis du tagger en video med rape eller et eller andet, så tror jeg, at de fleste virksomheder gerne vil undgå lige at få deres reklame på den video. Og det kan jeg godt forstå. Og apropos reklamer på den video og fjernelse, så er der Google, de gør klar til, at der er flere brands, der begynder at trække sig ud af ligesom deres reklamevisningssystem, eller hvad du vil sige. Deres system, på grund af, at de har der har været uheldige, uheldige tilfælde, hvor reklamer for et brand er blevet vist ved sådan nogle islamistiske, ekstremistiske grupper. Nej. Så de begyndte sådan noget, M&S for eksempel, mener det er noget. Det er en stor supermarkedskæde i, England. England. De trækkes ud af der også, det ser vist ud til flere, de begynder at overveje sig. Overveje smut. Det er jo lidt pest eller kolera, når man vælger at reklamere på YouTube, for man ved jo ikke rigtigt, hvad det er for nogle videoer, man bliver reklameret på. De har selvfølgelig de her ting her, men hvis de ikke tagger de ting, de der islamister, eller hvad de gør, altså, så er det også lidt svært, hvordan fanden skal man så fange dem? Man kan jo ikke sidde, hvis der bliver uploadet 500 timers video per minut, eller hvor meget der bliver. Ja, altså, det kan du ikke sidde og holde øje med. Sindssygt meget. Så. Nej, det er det, der er svært for Google. Så der er rigtig mange, de bliver rigtig bashed for det her YouTube. Også fordi folk, de tror, det er noget nyt. Men det er det jo ikke. Det har altid været sådan. Det har altid været sådan. Selvfølgelig har der altid været et filter. Det siger sig selv. Sådan er der på alle hjemmesider. Sådan er det på Facebook. Facebook, de, hvis du tagger en eller anden video med et eller andet sex eller sådan noget, så er der 100 på, at om kvarteret sådan væk igen. Ja. Så der var ikke andet end det, end at der er nogle folk herude i samfundet, som tager det til ekstremer. Og hvis I undrer jer over, hvorfor der er et trending lige nu på Twitter, som hedder hashtag YouTube is over party, så er det simpelthen de her LGBT, som er rimelig pissed på YouTube. Ja. Jeg har lige en hurtig. Så. Inden vi tager Trump. Det drejer sig også om Google. Vi bliver faktisk nærmest kun ved Google i dag. Det ender det med, fordi den tager den over ikke. Men det er lige meget, den kan vi sagtens tage på et andet tidspunkt. Men det viser sig simpelthen, at YouTube, eller nu blander det helt sammen, Google, de har jo en masse af de her selvkørende biler til at køre rundt i Los Angeles. Og der sker der simpelthen det, at en dag, så er der en selvkørende bil, der simpelthen bliver stoppet af politiet. Og hvad gør man så? Fordi at de bliver stoppet politiet, og det er faktisk ikke for at køre for hurtigt, det er faktisk for at køre for langsomt. Okay, og det er jo imponerende. Ja, det er rigtigt nok. Og så er det nu, at lovgivningen, den spiller det pus, at den er ikke rigtig blevet tilpasset. Nej, hvor, altså, normalt så er det føreren af bilen, der præcis har den. Præcis. Og det er lige point. Altså, men, hvem altså, fanden nok er Google på en måde føreren, men... Ja. Det er jo ikke, altså de sender jo ikke meddelelse ud til, hvad den bil skal gøre, så det er jo ikke dem, der har kørt den. Der er jo ikke nogen person eller virksomhed, som faktisk kører bilen. Den er jo ligesom for sig selv. Så hvad tror du, det endte med den sag? De lod den køre. De sagde, har du sprit i blodet, og så sendte de den videre. Bad den om at sætte farten lidt op, gav den en advarsel. Jamen det er nemlig rigtigt, de gjorde ingenting. Altså de hvad fanden, altså der er jo ikke noget lovgivningsmæssigt, hvor man kan sende en, altså en videre til en anden. Du kan ikke ligesom de kan måske, altså de sendte måske en meddelelse til Google. De sender, ja, højst sygt. Men hvordan, noget der også undrer mig lige, noget der kommer, hvordan fik de den til at stoppe? Det er simpelthen et godt spørgsmål, og jeg har altså man, normalt så hvis du bliver stoppet af politiet af at se et fjernsyn, så kører de sådan op eller
kører bagved dig og blinker med lysene. Altså med deres... Kan jeg selvfølgelig... Nej, de plejer vel at køre foran, gør de? Han har nok kørt foran, så han stoppede, så han stopper automatisk, fordi der, han har den der, den har den funktion der. Det er måske der. Det, at den ikke vil køre ind. Altså, jeg kan ikke se nogen video på den, fordi at den er blevet stoppet af en motorcykel. Så de har jo ikke kamera i foran. Men der er i hvert fald taget et billede af det, og det ser lidt sjovt ud, fordi der står en patient udenfor og skal til at skrive en bøde. Men der er fuldstændig tomt inde i den der bil. Det bliver sådan lidt akavet. Det er også det, altså. Hvad skal man gøre der? De har faktisk fået den ind på noget, der ligner en parkeringsplads. Så den har man rent faktisk kunne ligesom få den guidet ind på en eller anden måde. Det virker også rigtig mærkeligt. Altså, det kan godt være, der er noget bygget ind i dem, at de skal... Fordi der er sådan utrolige ting, der nogle gange kommer op, at der er sådan... Der faktisk imponerer mig. Der var blandt andet en, hvor at man ser en Tesla-bil holde stille, eller sådan noget. Den holder stille. Og så kan man se det på en motorvej, hvor der måske er sket noget ulykke, eller sådan noget. Ja. Og så kan man se, jeg mener det er ham i Tesla-bilen, der har et kamera, der vender bagud også. Og et, der vender foran. Og så kan man se, der er en bil, der kommer meget hurtigt kørende imod den bil, Teslaen. Og så ser det ud som om, i hvert fald, det er sådan lidt svært at se, men jeg synes ikke, man kan se, føreren han gør noget. Men Tesla-bilen begynder at køre frem, og så dreje ud til højre, sådan at ud i nødsporet. Fordi ham bagved, han kommer så hurtigt kørende, at den måske vurderer, at han kører for hurtigt til at bremse, inden den når bilen. Ah. Så den begynder faktisk at starte fra at holde stille, og så køre ud og trække ud, sådan at den ikke holder i vejen for ham. Hvilket egentlig imponerer mig rigtig meget. Jeg troede ikke rigtigt, at den kunne gøre noget, når den holdt stille. Nej, det er sgu rigtigt. Men åbenbart. Men det er også sådan, når man ser nogle billeder fra, hvad de egentlig viser. Det skal jeg næsten prøve at kigge, hvis I ikke har set det. Sådan, hvor de viser videoen, og så lægger de over, hvor meget en bilen egentlig kan se. Så kan du jo se den næste bil foran den bil, du følger efter os. Altså, snakker vi Tesla'en her, biler. Eller hvad? Ja, det er Tesla'en. Hvordan fanden kan den kan se to biler frem, og det er et eller andet med, den har de der radioer. Nå, den har en infrarød. Noget radiobølge, i hvert fald et eller andet gøjl også, som åbenbart kan se under bilen, altså den bil, du kører foran. Ja. Nå. Det er rimelig sådan, hvis man ikke lige har kigget ved den, så er det rimelig interessant. Nå, men skal vi til Trumpen lige runde ham, fordi han har haft to månedsdag. Han har siddet på posten nu i 2 måneder. Og i det verden er ikke gået nej. Jeg har lige set, at der er vist en sag med det der FBI halløj. Ved ikke, om du har noget på den. Jeg har ikke lige noget med FBI. Det var de bare lige hurtigt, at de har nu, hvad hedder det, jeg tror nok, de har enten så har de anerkendt, eller de har ikke anerkendt det. Jeg tror nok, de har anerkendt, at de har en sag i gang, om han er blevet spioneret i Trump Tower, eller så er, altså under valgkampen, eller ja. Så er det fordi, at de har nu åbent sagt, at der ikke er blevet spioneret i Trump Tower. Vil du lige tjekke op på den så? Kan jeg selvfølgelig godt. Men nogle vigtige nyheder om Trump. Snoop Dogg, altså. Ja. Snoop Dogg-videoen, det er helt klart den, der har været over på køre. Hvor at han kritiserer Snoop Dogg og kalder hans karriere for fejlslået på Twitter. Og der er bare ikke noget filter fra den amerikanske præsident. Og det handler egentlig om en video for Snoop's nye album, må det jo være. Ja. Vil jeg gætte på. Jeg ved ikke, om der er noget, der hedder album med. Jo, det gør det stadig. Det simpelthen handler om, at... Nu mister jeg lige turen. At det er et eller andet, en der hedder... Hvad hedder han? Ronald Rump, eller sådan et eller andet i video. Han blev også... Der Snoop, han trækker sådan en stor pistol frem, og gør klar til at skyde ham. Okay. Donald Trump efterligningen, kan man godt se, ja, ja. Han skal
skal forestille. Og så kommer der et flag ud, hvor der står sådan bang på. Wow. Og den Trump, den tager han sgu ikke som sjov. Det synes han absolut ikke er sjov. Ja. Det kan jeg så godt forstå. Han er jo også lige kendt for ikke at være sådan virkelig en spas mere. Altså, når alt kommer til. Nej. Han tager meget personligt. Ikke, tænkte meget personligt. Tager rigtig ting meget personligt. Og svine simpelthen Snoop Dogs totalt til. Den har jeg simpelthen ikke set, den video. Sønderens skam. Sønderens skam. Jeg skal søge op på det der FBI-pis, ikke? Jo, det skal. Det er jo ikke noget pis. Nu skal vi lige være der. Jeg sendte også en nyhed til dig før, men eller har du mere på Trump? Der var en mindre nyhed, hvor Trump han... der er blandt andet med, at der står meget flere firmaer, der byder ind på... at bygge muren til Trump. Det ser stadigvæk ud som om, at den er i fuld gang. Selvom Mexico ikke ser ud til at vil betale for den. Så den er stadigvæk i fuld gang. Fuck, det er sjovt. Så det er nærmest sådan en udbudskrig. Der er endda et firma fra Mexico, der bygger på den. Jo, der gerne vil bygge den for ham. De har vel en afdeling i USA eller sådan. Jeg ved det. Fuck, ikke. Hvor er det bare der dumt. Der er i hvert fald forskellige firmaer. Hvor kæft, hvor er det dumt. Er det et firma fra Mexico? Ja, jamen altså, at de ikke bliver mere forarvet over det i Mexico, at der er seriøst et firma dernede fra, der siger, okay, vi vil rent faktisk bygge det her. Men altså, præsidenten af Mexico har stadigvæk fastslået, at nej, det betaler de sgu ikke. Men så stadigvæk ud til at gå frem. Og så har han fjernet noget, han har skåret lidt i budgettet, som man en gang imellem blev nødt til. Men han har skåret simpelthen i budgettet til sådan museet og videnskabelig forskning. Åh oh, nej! Det der er sådan lidt... Kultur og forskning, det er ikke godt at skære. Kultur og forskning, det er det, han har skåret i hvert fald. Han har fremlagt hans... Hvad hedder det? Her i Danmark, der hedder det... Finanslov, ja. Hedder det vel i Danmark. Det er det. Det er sådan noget, han har fremlagt. For næste år? Vel? Ja, eller hans næste 4 år. Jeg ved faktisk ikke, hvor langt de tæller. Nej. Nå. Skære, altså hvad snakker vi om? Snakker vi sådan nogle kæmpe besparelser, eller hvad? Og hvis det lige var en del, han har skåret ind. Altså, det var bare lige samlet budgetter, men det var vist en del, ja. Han har skåret væk. Jamen, sådan en okay stor del, ja. Så det er sgu nok ikke så godt. Jeg kan lige dele en breaking news, tror jeg, med hensyn til at sige omkring. Eller breaking okay, news. Jeg tror, hvis de siger det her, som jeg sagde, at de ikke har afløbet Donald Trump under valgkampen. Ja. Så det er altså det, der nu er sagen, at FBI stadigvæk nægter, at de gør noget. Ja, og jeg tror vist også, det er det, de ligesom er kommet frem til, at der rent faktisk ikke er sket nogen aflytninger. Men han har jo påstået alt det der pis med Obama. Han har påstået rimelig hårdnakket, at Obama, han, ja. Ja, aflyttede ham og aflytter ham stadigvæk, eller hvad? Ja, det er ikke. Rigtigt, ja. Var det ikke noget, man var påstået? Var den der efter ja. Trump, han blev præsident, der også påstod han stadigvæk, at han blev aflyttet. Tror han sidder derhjemme i hans fucking kælder og kan hacke helt? Ej, det giver mening. Men det er selvfølgelig alle folk fra Uganda, eller hvor det er. Ej, det er ikke Uganda, han påstod, han er bare. Eller var det det? Jo, nej, var det ikke Nigeria eller sådan? Det er også ligegyldigt. Det er ligegyldigt, for han var født i USA. Ja, det er det. Men han har jo faktisk familie i... jeg har faktisk fundet ud af, at det er syret. Det handler ikke noget om Trump. Det er syret. Hans bror, han er kraftedet med Trump-supporter. Obamas bror. Ja. What? Ja, vildt. Og det er vist noget med, han påstod også et eller andet. Jo, altså, ja, det var jo kommet frem, at hans bror eller sådan noget, halvbror eller sådan noget, også sagde, at... Gav Trump ret. Ja. Selvom han du kan ikke, altså du får en af kravene for at blive præsident i USA er, at du er født i USA. Ja. Så der er jo nok nogen, der har tjekket undervejs, eller kunne jeg da forestille mig. Yes. Det var i hvert fald Trump
for den her gang. Og han, ja, der sker stadigvæk ting og sager derovre. Må ikke, at ikke fuld gang, om vi bliver ved med at have det her segment, det ved jeg ikke. Nu skete der i hvert fald en hel del. Ja, der skete en del eller her. Men vi må til at cutte, tror jeg. Ja, det er det. Det blev et lidt meget Trump og Google. Det blev meget Trump, Google. Du kan faktisk bare skrive, please Google, share this video i titlen. Eller sådan noget. Fordi, ja, det er nærmest kun det, der. Det er, ja, det er det faktisk. Vi er meget amerikansk venlige, ikke så meget lokalt stolthed. Der er ikke rigtig sket noget i Danmark, synes jeg. Det er der nok. Altså, jeg har fundet lidt, men det kan vi godt tage senere. Det er ikke noget, som der virkelig sådan er breaking news. Så vi lever i dejligt Danmark. Det gør vi. Og gudskelov for det. Og ja, så høres vi ved næste gang. Det gør vi i hvert fald.